I 12 år ledede Himmler det mest dødelige undertrykkelsesapparatet i det tredje riget. I maj 1945 var han bare en forklædt flygtning, uden allierede, uden magt og med en giftkapsel gemt i munden. Han havde bygget SS, overvåget koncentrationslejre, koordineret deportationer og masseudryddelse. Men da regimet kollapsede, blev han forkastet af Hitler, ignoreret af Dönitz og foragtet af de allierede. Han endte op med at vandre blandt ruiner med falsk navn, stjålne dokumenter og håb om at undslippe straf. Hvordan tilbragte Himmler sine sidste dage, mens riget smuldrede op? Hvorfor forrådte han Hitler i sidste øjeblik? Og hvordan endte en af regimets mægtigste mænd op forklædt og tryklet for livet sit? Himmler og hans imperiums kollaps faldet til arkitekten bag naziterroren. I begyndelsen af 1945 var det tredje riget på randen af kollaps. De allierede sejr virkede uundgåeligt efter den mislykkede Ardennes-offensiven, mens den Røde Armés nådeløse fremrykning fra øst tappede de sidste reserven af tysk modstand. Drømmen om et imperium, som dominerede Europa, var forsvundet, og krigen var på vej mod sin fatale afslutning. Adolf Hitler, tilbagetrukket i sin Berlin-bunker, forblev overbevist om, at han fortsat kunne snu situationen. I denne tilstanden af fornægtelse og isolation erkendte han ikke, at imperiet hans var i ruiner. I mellemtiden var Heinrich Himmler, leder af SS og en af de mægtigste mændene i regimet, i en unik position til at tage afgørende afgørelser om Tysklands fremtid, selvom planene hans var svært forskellige fra førerens egne. Heinrich Himmler var ikke bare lederen for SS, den frygtede nazistiske sikkerhedsorganisationen, som havde kontrolleret koncentrationslejrene, Gestapo og statens undertrykkende apparat, men også arkitekten bag en struktur parallel med den tyske staten selv. Under hans kontrol havde SS vokset til at blive en styrke på 900.000 mand, og dens indflydelse nåede alle hjørner af tysk liv fra hæren med Waffen-SS til rigets vigtigste industrier. Situationen i Tyskland var dramatisk anderledes end tidligere år. Riget blev slidt ned af krigen på alle fronter. Infrastrukturen, som i hovedsak var ødelagt af de allierede bombingerne, kunne ikke længere opretholde krigsindsatsen. Fabrikkerne stod stille eller opererede med minimumskapacitet. Drivstofmanglen medførte, at pansrede køretøj og motoriserede divisioner ikke længere kunne operere effektivt. I denne sammenhæng blev Himmler stadig mere isoleret fra magtens kerne i det tredje riget. Til trods for, at han havde opnået betydelig indflydelse inden for regimet, gjorde hans mangel på militær erfaring og hans kommando over et bureaukratisk apparat snarere end en hær ham sårbar for kritik fra andre medlemmer af naziledelsen, som Wehrmachtgeneral Lehne, som så ham som en svag leder ude af stand til at håndtere situationen effektivt. Efter det mislykkede attentatforsøget på Hitler i juli 1944, da flere højtstående Wehrmacht-officerer blev involveret, brugte Himmler den påfølgende udtranskningen til at eliminere mange af sine rivaler inden for selve regimet. Han udnyttede Hitlers mistillid til hærens generaler for at sikre sig en stadig mere fremtrædende position i nazi-administrationen. Etter hvert som krigen udviklede sig, så Himmler på sig selv som manden, som kunne overleve det tredje rigets fald og tilpasse sig nye realiteter etter hvert som nederlagene fortsatte og håbe sig op. Fiasko ved fronten. Himmlers fatale brud med Hitler. Ved slutten af 1944, mens Wehrmacht var fuldstændig udmattet, satte Hitler sit sidste håb i Waffen-SS-styrkene, som Himmler havde skabt som en elitestyrke. Udfaldet af slaget var imidlertid katastrofalt. Ardennes-offensiven, som blev lanceret i december 1944 i håb om at dele de allierede styrkerne og generobre tabt territorium, viste sig at være en fiasko. De tyske soldaterne, dårligt trænet, dårligt udstyret og med knappe forsyninger, kunne ikke modstå de allierede troppernes fremrykning. I mellemtiden rykkede sovjetiske styrker ustandsligt frem fra øst, og Himmler, som var blivet udnævnt til at tage kommandoen over flere fronter som militærkommandant, blev tildelt et af krigens mest kritiske slag, forsvaret af Pommern. Hitlers beslutning om at give Himmler dette ansvaret var en desperat handling. Himmler, som manglede betydelig militær erfaring,
mislyktes spektakulært i forsvaret af denne vigtige region. Manglen på forberedelser, lav moral blandt tropperne og manglen på materielle ressourcer resulterede i et ydmygende nederlag. De sovjetiske styrkerne klarte at bryde gennem de tyske linjerne og nærmede sig Berlin farlig. Denne militære fiaskoen var specielt ydmygende for Himmler, siden han gennem hele krigen havde været en ivrig forsvarer af SS overherredømme. Han havde lyktes med at udvide sin magt over Wehrmacht og Rikets politistyrker gennem sin kontrol over paramilitære enheder og koncentrationslejre. Hans rygte som SS-leder havde blivet bygget på brutaliteten og effektiviteten til disse enheder, men som militærkommandant viste han sig at være en inkompetent leder. Sammenbruddet af forsvaret i Pommern førte til, at Himmler blev frataget sin militære kommando 20. marts 1955. Ydmygelsen ved afskedigelsen var totalt. Ikke bare blev han frataget kontrollen over tyske styrker i øst, men hans position i Hitlers indre kreds begyndte raskt at forværres. I hans sted udnævnte Hitler Wehrmacht-general Hans Guderian til at tage kontrol over Berlins forsvar. Fra det øjeblikket mistede Himmler ikke bare sin position ved frontlinjen, men også Hitlers gunst. Selvom SS forblev en mægtig organisation, betydede tapet af rollen som militærkommandant, at Himmler ikke længere var på magtens højdepunkt. Den personlige og politiske ydmygelsen pressede ham til at tage mere hensynsløse afgørelser. Det var da Himmler, klar over Rikets nært forestående nederlag, begyndte at vurdere andre veje for sin politiske overlevelse. I stedet for at fortsætte med blind loyalitet til Hitler, indtog Himmler en mere pragmatisk holdning. Mens Hitler fortsatte at klamre sig til ideen om sejr for enhver pris, så Himmler, at krigen var tabt. Hitlers fysiske og psykiske sygdom, kombineret med hans fiasko som militærleder, havde skabt en kløft mellem ham og mange af de øverste kommandanterne i regimet hans. I stedet for at forblive loyal mod den faldende Hitler, begyndte Himmler at bygge et netværk af kontakter med vestmagtene. Han kontaktede neutrale repræsentanter i Sverige og søgte kommunikationskanaler med de vestlige allierede, nærmere bestemt USA, Storbritannien og Frankrig. Himmler forstod, at hvis han kunne få de allierede til at gå med på en delvis overgivelse, som ekskluderede Sovjetunionen, kunne han sikre Tysklands overlevelse under et antikommunistisk regime, der han ville spille en central rolle. Denne strategien var, i tillæg til at være risikabel, dybt forrædersk. Himmler vidste, at Hitler aldrig ville have accepteret en delvis overgivelse, langt mindre forhandlinger med rikets fjender. Likevel, i sin voksende desperation, var Himmler villig til at tage risikoen. Den 20. april 1945, i en gest af tilsyneladende loyalitet, deltog Himmler på Hitlers bursdagsfejring i Berlin, selvom sovjetiske tropper allerede var ved byportene samme eftermiddag. Under fejringen sværgede Himmler loyalitet til Hitler, men hans sande troskab lå nå hos de vestlige allierede. I løbet af disse ukene med nytteløs planlægning begyndte Himmler at opføre sig stadig mere uberegnelig. Han forlod sjældentoget sit, som var utilstrækkeligt udstyret for opdraget, bare havde en telefonlinje og manglede skikkelige kart eller radio for at kommunicere med fronten. Han viste også liten interesse for arbejde, og så på det som en meningsløs indsats. Han jobbede bare 4 timer om dagen, og kun efter at have fået massage hver morgen, efterfulgt af lunch og en lang lur. Manglen på lederskab blev tydelig i den tyske hærens optræden på Østfronten. Mens sovjetterne ubønhørligt rykkede frem, fokuserede Himmler sin indsats på at skabe en personlig rømningsvej og kontaktede neutrale mellemled, som kunne lægge til rette for forhandlinger med de vestlige allierede. Logikken hans var enkel. Hvis han kunne positionere sig som en antikommunistisk leder, som var villig til at overgive sig til de allierede, kunne han kanskje redde ikke bare Tyskland, men også sig selv. Konspirationer svig Himmlers sidste træk. Himmler vurderede at forhandle frem en fredsaftale uafhængig. Målet hans var ikke bare at redde Tyskland fra den sovjetiske invasionen, men også at positionere sig som Hitlers efterfølger i et scenario, der det tredje riget allerede var på randen af opløsning. For at gennemføre planene sine brugte Himmler en af sine nærmeste samarbejdspartnere, Felix Kersten.
en baltisk født fysioterapeut, som havde været en nøkkelfigur i hans personlige liv på grund af sin evne til at lindre de forfordelige magesmertene Himmler led af. Kæresten, som havde flyttet til Sverige, fungerede som mellemand i forhandlingerne med grev Folke Bernadotte, leder af det svenske Røde Kors. Brev blev udvekslet mellem de to mændene, og direkte møder blev arrangeret af Walter Schellenberg fra RSHA SS-etterretningsafdelingen. Samtidig udstedte Himmler et direktiv, som beordrede jøder til at marchere fra fæstningsprojektet på den østerriksk-ungarske grænsen til Mauthausen. Hans intention var at bruge disse fangene som gidsler i potentielle fredsforhandlinger. Tusindvis døde under disse tvangsmarchiene, et vidnesbyrd om brutaliteten, som prægede Himmlers regime selv i det sidste dage. Den 20. April mødte Himmler Norbert Masur, en svensk repræsentant for Verdensjødiske Kongres, for at diskutere løsladelsen af jødiske koncentrationslejrfanger. Som et resultat af disse forhandlinger blev omtrent 20.000 mennesker frigjort i operationen De Hvide Busserne. Under dette mødet forsøgte Himmler at retfærdiggøre holocaust over for Masur ved at hævde fejlagtigt, at krematorierne i lejrene var blidt bygget for at håndtere ligene til fanger, som døde af en tyfusepidemi. Han hævdede også svært høje overlevelsesrater for Auschwitz og Bergen-Belsen-lejrene, til trods for at disse stederne allerede var frigjort, og det var klart, at påstandene hans var falske. Den 23. april mødte Himmler Bernadotte direkte på det svenske konsulatet i Lübeck. Han præsenterede sig som Tysklands midlertidige leder og hævdede, at Hitler ville være død om nogle dage. I håb om, at briterne og amerikanerne ville kæmpe mod sovjetterne sammen med det, som var igen af Wehrmacht, bad Himmler Bernadotte informere general Dwight Eisenhower om, at Tyskland ønskede at overgive sig til de vestlige allierede og ikke til Sovjetunionen. Bernadotte bad Himmler om at lægge forslaget sit skriftligt frem, noget Himmler gik med på at gøre. I mellemtiden havde Göring sendt et telegram nogle timer tidligere, da han bad Hitler om tilladelse til at overtage lederskabet i riget i sin egenskab af Hitlers udpegte efterfølger. En handling føreren tolket som et krav om, at han skulle trække sig eller risikere et kup. Den 27. april blev Himmlers SS-repræsentant ved Hitlers hovedkvarter i Berlin, Hermann Fegelein, taget til fange i civile klæder, mens han forberedte sig på deserter. Han blev arrestet og ført tilbage til fyrbunkeren, hvor han senere skulle henrettes. Natten til 20. april sendte BBC en reportage om Himmlers forhandlingsforsøg med de vestlige allierede. Hitler, som havde anset Himmler som den næst mest loyale manden efter Josef Goebbels, blev rasende over dette sviget og erklærte, at Himmlers hemmelige forhandlinger var det værste sviget, han nogen gang havde oplevet. Hitler beordrede Himmlers arrestation og afskedigede Fegelein fra alle hans stillinger. På den tiden havde sovjetiske styrker rykket frem til Potsdamer Platz, bare 300 meter fra Rikskancelliet, og forberedte sig på at invadere bygningen. Denne rapporten, kombineret med Himmlers svig, førte til, at Hitler skrev testamentet sit. I dokumentet, som blev fuldført 20. april, dagen før selvmordet hans, erklærte Hitler både Himmler og Göring forrædere. Han fjernede Himmler fra alle parti- og statsstillinger og ekskluderede ham fra nazistpartiet. Hitler udnævnte storadmiral Karl Dönitz til sin efterfølger. Himmler mødte Dönitz i Flensburg og tilbød sig at være hans næstkommanderende. Han hævdede, at han havde ret til en stilling i Dönitz' provisoriske regering som Reichsführer SS, i den tro, at SS ville være i en god position til at genoprette og opretholde orden efter krigen. Dönitz afviste gentagne gange Himmlers forslag og indledte fredsforhandlinger med de allierede. Det endelige magtspil, den desperate ambitionen til en falden leder. Den 28. april 1945, efter at hans hemmelige forhandlinger med de allierede blev afsløret, fratog Hitler Himmler alle hans stillinger og udviste ham officielt fra SS. Denne fordømmelsen markerede slutten på hans institutionelle rolle i riget, som han havde bidraget til at bygge op i mere end 10 år. Hitler, som frem til da havde anset ham som en af sine mest pålitelige samarbejdspartnere, erklærte ham forræder i sit politiske testamente. Til trods
For denne formelle afskedigelsen beholdt Himmler sit operative netværk inden for SS-strukturerne intakt. Årevis med nitid opbygning af et sikkerhedsapparat parallelt med staten havde givet ham ressourcer og personel, som han potentielt kunne mobilisere til sine formål. Kontakterne hans strakte sig også til neutrale personer i land som Sverige og Schweiz, forbindelser han havde dyrket under nylige forhandlinger. Med Berlin, omringet af sovjetterne og Hitler isoleret i bunkeren sin, vendte Himmler opmærksomheden mod den provisoriske regeringen, som blev oprettet af Karl Dönitz i 1945 Flensburg i det nordvestlige Tyskland. 1. maj, efter at Hitlers død var bekræftet, overtog Dönitz officielt præsidentskabet i riget i henhold til bestemmelserne i Hitlers testamente. Denne Flensburg-regeringen repræsenterede den sidste resten af officiel tysk autoritet, anerkendt af militærstyrkerne, som endnu ikke havde overgivet sig. Mellem 1 og 6. maj forsøgte Himmler at integrere sig i denne nye regeringsstrukturen. I sin kommunikation med Dönitz præsenterede han SS som en organiseret styrke, som var i stand til at opretholde intern orden i overgangsperioden. Han argumenterede for, at hans ekspertise inden sikkerhed og kundskab om etterretningsstruktur ville være værdifuld for forhandlinger med de vestlige allierede, specielt givet den øgende frygten for sovjetisk ekspansion. Dönitz, en karriereadmiral med liten tilknytning til partiapparatet, vurderede situationen pragmatisk. Hans provisoriske regering opererede under ekstremt begrænsede omstændigheder. Den manglede international anerkendelse, kontrollerede bare en brøkdel af tysk territorium, og dens primære mål var at forhandle frem en ordnet overgivelse for at minimere tyske tab, særligt blandt civile og soldater, som flygtede fra det sovjetiske fremrykningen. Etterretningsrapporter, som nåede Flensburg, gjorde de alliertes position klar. Enhver regeringsstruktur, som inkluderede fremtrædende skikkelser fra naziregimet, specielt de, som var knyttet til holocaustgrusomhederne, ville blive umiddelbart afvist. Himmler toppede listen over efterlyste krigsforbrytere. I løbet af de første dage af maj holdt Dönitz Himmler i en tvetydig position, hverken ved at formelt integrere ham i kabinettet eller definitivt afvise tilbudene hans. Denne strategien var baseret på praktiske hensyn. Mens han forhandlede med de allierede, måtte han opretholde kontrol over alle tyske styrker, som endnu ikke havde lagt ned våbnene, inkluderet SS-enheder, som fortsat var loyale mod Himmler. Den 6. maj, i et officielt møde i den provisoriske regeringens hovedkvarter, meddelte Dönitz sin endelige afgørelse til Himmler. Det var ingen mulighed for ham at være en del af regeringen eller forhandlingerne med de allierede. Tilstedeværelsen af den tidligere Reichsführer SS var en uoverstigelig hindring for enhver overgivelsesaftale og kompromitterede uoprettelig legitimiteten til den provisoriske regeringen. Denne afgørelsen markerede slutten på Himmlers ambitioner om at beholde enhver institutionel magtposition. Uden tilgang til officielle strukturer og velvidende om, at de allierede søgte ham som en topkrigsforbryder, krævede situationen drastiske tiltag. Natten 6-7. Maj forberedte Himmler og en lille gruppe kollaboratører falske identitetsdokumenter og planlagde rømningsruter, som ville undgå vigtige allierede kontrolpunkter. Forvandlingen var bemærkelsesværdig. Manden, som havde ledet Europas mest omfattende sikkerhedsapparat, kontrolleret politi, koncentrationslejre og elite militære enheder, forberedte sig nå på at leve i skjul. Strømnetværket hans, selv om det var delvis operativt i nogle isolerede regioner, var raskt i opløsning i møde med fremrykkende okkupationsstyrker. Himmler forlod Flensburg 7. maj og startede den sidste fasen af karrieren sin som flygtning. Med begrænsede ressourcer, falsk dokumentation under navnet sergeant Heinrich Hitzinger og en lille gruppe loyale mænd flygtede den tidligere SS-kommandanten sørover i håb om at finde mindre kontrollerede områder eller mulige rømningsveje til neutrale land. Riksführerens flugt, en trængt desperation. Efter at have forladt Dönitz regering bestemte Himmler sig for at indtage en ny identitet for at undgå at blive identificeret af de allierede. Han forklædde sig som en enkel sergeant Heinrich Hitzinger, et medlem av den tyske hærens hemmelige feltpoliti.
Sammen med ham rejste en lille gruppe betroede mænd, alle forklædt og under falske identiteter. Med denne reducerede gruppen startede Himmler flugten sin og bevægede sig sørover gennem Tyskland, hvor han håbede at finde tilflugt i mindre overvågede områder. Målet hans var at nå et trygt sted, sandsynligvis zoner fortsat under tysk kontrol, som Bayern, eller muligens at krydse grænsen til Schweiz eller Spanien. Dagene Himmler tilbragte på flugt var en pine og usikkerhed, eftersom allierede patruljer var over hele Tyskland. Med landet herjet af krig var vejene ugjestmilde, fulde af flygtninger, demobiliserede soldater og ruiner. De genværende tyske militærkøretøjene var knappe, og mange var havarerede eller ubrugelige på grund af drivstofmangel og mangel på ressourcer. Himmler og hans lille gruppe rejste til fods, forsigtigt fremover gennem ødelagte jorder, og prøvede at undgå hovedruter, der allierede soldater udførte kontroller. Til i maj 1945 foretog Himmler sit ryg sørover. De 15 mændene, uden tvivl godt bevæbnet med pistoler og maskingevær, brugte 4 store Wanderer V11-biler, som Himmler havde været svært foretrukket under hans tidligere besøg ved fronten. Dagen efter ankom gruppen den lille byen Delver, nogle kilometer sørøst for Fridstad ved Ida-elven. Dagen efter nåede konvojen Mana. På grund af kaoset på vejene forårsaget af flygtninger, tyske tropper og ødelagte køretøj, havde det taget dem 2 dage at rejse bare 96 kilometer med fly sørover. Himmlers gruppe blev fanget på nordsiden af Elbe-mundingen uden mulighed til at flytte køretøjene. De 4 store bilerne blev forladt, og gruppen gik til Elvebredden ved Bebuil. Efter at have let og forhandlet betalte Himmlers gruppe en fisker 500 riksmark for at fragte dem over elven til byen Neuhaus ved udløbet af Oberelven. Fra det øjeblikket af rejste Himmlers gruppe til fods. I løbet af de næste 5 dage bevægede gruppen sig langs landlige stier, sov på gårde, låger eller til og med langs vejkanten, og blev stadig mere skidtende og rufsete, støle og udmattede. Den 18. maj ankom gruppen Bremvörde, en liten by ved elven Oste. Planen var at gå over det åbne landskapet for at undgå at blive viklet ind i byerne mellem Hamburg og Bremen, som begge var under full brittisk okkupation. Den 18. maj flyttede gruppen ind i et landsted på Wallstrasse i Bremvörde. I 2 dage prøvede medlemmerne af gruppen at få specielle rejsetilladelser fra den lokale ordføreren, som var blevet udnævnt under den nye britiske myndigheden. De søgte papirer, som ville tillade dem at passe gennem kontrolpunktet af en eller anden opdigtet grund, for eksempel en gruppe syge tyske soldater, som returnerede hjem til München. Ordføreren, som sandsynligvis indså, at gruppen repræsenterede en slags nazistflygtninger og ikke var villig til at modarbejde sine nye overordnede, afviste alle deres bønner. Himmlers gruppe blev værende på landstedet fra 18. maj til 20. maj, før de bestemte sig for at forsøge at passe kontrolpunktet og forsætte rejsen. Himmler og hans 2 hjælpere, Grohmann og Matscher, ville blive igen, mens resten af gruppen prøvede at krydse broen. Kl. 15.00 drog Kiermeier og Himmlers personlige leje Dr. Gebhardt til broen, tilsyneladende uvidende om, at det var et ubevogtet vadested et lille stykke nedstrøms, hvor alle kunne have krydset uden problemer. Hensigten var at krydse broen, og hvis det ikke var nogen problemer, returnere for at hente de andre. Kl. 16.00 blev de 2 tyskerne stoppet på broen af sergeant Arthur Britton fra den 103. feltsikkerhedsreserveafdelingen i den britiske hærens etterretningskorps. Han undersøgte mændenes demobiliseringskort og vidste umiddelbart, at de som hemmelig feltpoliti burde arresteres, men holdt dette for sig selv. Britton lærte raskt af doktoren Gebhardt, at han bare var forskuddet til en mye større gruppe syge tidligere hemmelige politisoldater. Britton sørgede raskt for 2 militærlastebiler og en eskorte for at hente resten af Gebhardts kammerater. Lastebilene returnerede behørigt med Gebhardt og resten af gruppen, men uden 3 mænd, Himmler og hans medhjælpere. Hele gruppen blev arrestet og ført til den civile interneringslejren Vestertimke nær Bremen. Sergeant Britton holdt imidlertid fast ved doktor Gebhardt, og sammen drog de til gårdshuset for at hente de 3 genværende mændene, men ved ankomst havde Himmler og hans kohorter stukket af. Britisk etterretning blev varslet om 3 mistænkte hemmelige feltpolitiflygtninger i området. Himmlers lille gruppe antog, at Kiermeier og Gebhardts gruppe havde krydset broens kontrolpunkt.
De ventede og gjorde det deretter sit forsøg 22. maj. Trioen gik gennem gatene i Bremen. Grohmann og Macker havde på sig lange SS-officers frakker uden insignier og gik på hver side af den mye kortere Himmler, som havde på sig rester af en tysk hæruniform, en blå regnfrak og en øjelap. Før de nåede broen, stoppede en britisk patrulje dem og eskorterede dem til møllen for afhør. Sergeant Britton modtog dem og rapporterede deres ankomst per telefon til stabssergeant John Hock. Heinrich Himmler var nå i de alliertes hænder, men for øjeblikket var hans sande identitet ukendt for dem. Han var bare en anden lavtstående tysk soldat, som skulle behandles i en interneringslejr på grund af enhedens rolle under krigen. Himmler tilbragte sin første nat i britisk fangenskab med Grohmann og Macher sovende på gulvet i møllen med kornsækker som madrasser. Det, som betød noget, var, at hvis Himmlers falske identitet holdt stand, kunne han forvente at blive løsladt efter nogen uger eller måneder, kanskje endda tidligere, noget, som ville tillade ham at fortsætte med planen sin, slik han havde fortalt Dönitz udenrigsminister Schwerin von Krosigk tidlig i maj 1945, da han sagde, at de allierede aldrig ville finde ham, at han ville forblive skjult og afvente en gunstig politisk udvikling. Da de blev afhørt, hævdede Himmler og hans følgesvenner, at de var sergeanter i det hemmelige feltpolitiet, men de uskarpe SD-stemplene på papirerne deres vækkede mistanke. Da briterne undersøgte Himmlers bagage, konfiskerede de et stort forstørrelsesglas graveret med nazistiske ørnevinger, men de gav det tydeligvis ikke yderligere opmærksomhed. Resten af Himmlers personlige ejendeler, nogen af dem graveret med hans HH-monogram eller til og med hans RFSS-titel, havde blivet gemt på gården og ville blive opdaget mye senere af underofficerer i etterretningskorpset. Død af konspiration, Himmlers mystiske slut. Fangsten af Heinrich Himmler 20. maj 1945 marker det slutten for den mest uhyggelige genværende skikkelsen fra det tredje riget. Manden, som havde overvåget oprettelsen og udvidelsen af koncentrations- og udryddelseslejrene, arkitekten bag den endelige løsning, var nå i britisk varetægt. Hans død var imidlertid ikke et direkte resultat af den retfærdigheden, han fortjente, og heller ikke af en formel retssag. I stedet var hans slut indhyllet i mystik, omgivet af omstændigheder, som fortsatte genstand for debat den dag i dag. Klokken 07.00 den 20. maj blev Himmler og hans ledsagere ført til Vestertimke, hovedkvarteret til Camp 6, den 45. Feltsikkerhedsstationen til den britiske hæren, og de ankom rundt klokken 9.00. Efter processionen blev Himmler og hans medhjælpere ført 72 km sørøst til Barnstedt, en speciel forhørslejr nær landsbyen Lüneburg, og de ankom efter flere stop rundt kl. 18.30. Himmler blev umiddelbart genkendt af nogen fanger, som stod ved gærdet og så på de nyankomne, til trods for den barberte barten og den svarte øjelappen. Specielt af fangen Karl Kaufmann, den tidligere gavlejderen af Hamburg, som havde mødt Himmler ved flere anledninger. Himmler vidste nå, at spillet var over. Før eller siden ville briterne blive informeret om identiteten hans af en fange. Likevel havde han nogen for kort igen at spille. Trods alt var han den højest rangerede nazisten i allieret fangenskab og besat en enorm mængde hemmelig information, han kunne bruge til sin fordel, inkluderet potentielt pinlige detaljer for briterne. Kanskje, tænkte Himmler, kunne han fortsat indgå en slags aftale. Himmler krævede at få møde lejrkommandanten, kaptajn Thomas Sylvester, og efter nogen diskussioner med britiske underofficerer fik han et interview kl. 19.00. Himmler ledede trioen til Sylvesters kontor. Den britiske officeren beskrev Himmler som liten, sygelig og losligt klædt. Hans ledsager så anderledes ud, tydelige militærmænd, høje og oprejste i holdningen med strenge hårklip. Sylvester beordrede, at Grohmann og Macher skulle fjernes fra kontoret sit og sættes under nøje opsyn. Himmler tog det retter på sig et par briller. Sylvester spurgte ham om navnet hans, hvorpå fangen svarte stille. Jeg er Heinrich Himmler. Sylvester ringte umiddelbart til det britiske hovedkvarteret for den andre armé i Lüneburg og snakkede med Major Norman Rice, en etterretningsofficer, som i udgangspunktet ikke troede ham. Efter en noget forvirrende samtale annoncerede imidlertid Major Rice, at han umiddelbart drog til Barnstedt.
Mens Sylvester ventede på hjælp, beordrede han Himmler til Eau Clé, og underofficererne undersøgte klærne hans nøje. De fandt en beholder med messingkapsler, som indeholdt et glasampulle, tydeligvis en cyanidkapsel. Sylvester spurgte Himmler, hvad det var. Han svarede, "Det er min medicin, den kurerer magekramper." En anden messingbeholder blev fundet, som var tom. Sylvester beordrede en fuldstændig kropsransagelse, men indspiser det ikke Himmlers mund i frygt for, at han kunne have cyanidkapslen klar til at tage sit eget liv. Major Rice og hans team af efterretningsofficerer ankom Barnstedt rundt kl. 19:30. Rice havde med se et fotografi af Himmler i sin svarte Allgemeine SS-uniform, sammen med en kort biografi, som inkluderede hans fødselsdato, medlemsnummer i nazistpartiet og SS, og en kopi af signaturen Hans. Rice havde imidlertid ingen detaljer om vægt, højde eller andre personlige statistik, og heller ikke et sæt med fingeraftryk. Opgaven hans var enkel: at fastslå Himmlers identitet utover enhver rimelig tvivl. Himmler gav et vagt svar, da han blev spurgt om sit NSDAP-medlemsnummer og et tilsvarende upræcist, men rimelig nøjagtig SS-nummer. Han opgav korrekt fødselsdato, og da han blev spurgt om en signatur, samtykkede han på den mærkelige betingelsen om, at den skulle destrueres umiddelbart etterpå. Signaturen samsvarede med eksemplaret, Rice havde medbragt, og Himmler blev formelt identificeret som Reichsführer SS. Rice ringte Lüneburg og snakkede med sin overordnede oberst Michael Murphy, efterretningschef for den britiske 2. armé. Murphy kom for at tage ansvar for Himmler, den højt værdsatte fange. På den tiden var Murphy noget syg og led af eftervirkningerne af en række sejrsfester. Han ankom lejren kl. 20:45. Rice og Murphy konfererede. Deretter beordrede Murphy Himmler Eau Clé for andre gang, noget han nægtede. Murphy troede med at få ham afklædt med magt, og Himmler etterkom modvillig. Etterpå nægtede Himmler at tage på sig den britiske kampuniformen, og havde bare på sig en grå tysk herskjorte, undertøj og sokker, siden hans originale uniform havde blivet konfiskeret af briterne. Han fik et militært tæppe i stedet for en frak. Murphy bestemte, at en leje skulle udføre en kropshuleundersøgelse, ikke i lejren, men i et rekviret hus i Lüneburg, ildevarslende kaldt Huset for Specielle Formål, som lå på adressen 30. Uelzener Strasser. En leje skulle møde dem ved huset. Klokken 20:40 satte Himmler sig ind i en bil, placeret bak mellem Murphys næstkommanderende og en vagt med Murphy i passagersædet foran. Himmler gav til og med køreanvisninger, da Murphy gik vild på vej til Lüneburg. Ved ankomst kl. 13:00 blev Murphy og Himmler mødt af kaptajn Wells fra Royal Army Medical Corps, en 55 år gammel officer, som i civilt var almenleje. Kompagnisergeant Major Edwin Austin fra Forsvarskompagniets hovedkvarter var også til stede. Murphy beordrede Wells til at undersøge Himmler for gift, hvorpå den irriterede Wells svarede: "Jeg er leje, ikke detektiv." Rummet var, i modsætning til officielle rapporter og illustrationer fra den tiden, umøblet og vældig kaldt med vinduerne vidåbne. Himmler klædte af sig for 3. gang, ifølge rapporten. Murphy forlod rummet, sandsynligvis for at bruge toilettet, fortsat lidende og bakrusen. De eneste andre i rummet, bortset fra doktor. Wells var kompagnisergeantmajor Austin. I sin leting efter gift bestemte Wells sig for at undersøge Himmlers mund først, i stedet for endetarmen hans. Wells undersøgte Himmler grundigt, beroligede ham og bad ham derefter om at åbne munden. Himmler etterkom. Wells udtalte senere, at han så spidsen af en liten genstand stikke ud mellem Himmlers venstre kind og tændene hans. På dette tidspunkt bed Himmler hardt ned på genstanden og på Wells fingre og knuste en cyanidampulle af glas. Ansigtet hans forvrængte sig i smerte og blev knaldrødt. Årene hans bulte ud, øjnene hans blev glasserte, og han kollapsede på gulvet. Wells råbte: "Herregud, det er i munden hans. Han har gjort det mod mig." Flere andre personer stormede ind i rummet, mens Wells prøvede at rense Himmlers mund med en fugtig klut og give kunstig åndedræt. På et tidspunkt blev Himmler holdt i anklerne i et forsøg på at tvinge giften ud. Himmler pustede tungt i 30 sekunder, og pulsen fortsatte i 1 minut til. Så døde han.
Himmlers obduktionsrapport bemærkede nogen skrubsår på hælene hans. Næsen hans var lidt bøjet til højre, og det blev observeret visse ansigtsasymmetrier på liget, som ikke var synlige på fotografier af Himmler, mens han var i live. Dokumenterne knyttet til Himmlers død, inkluderet rapporter om arrestationen og obduktionen, er fortsat hemmeligt stemplet. Disse filene vil ikke blive offentliggjort før i 2045, noget som har ført til fortsat interesse for omstændighederne rundt hans død. Det forbandede guldet, Himmlers mørke planer om at flygte. Heinrich Himmlers skæbne efter hans mislykkede flugt og påfølgende arrestation er en af de mest gådefulde tragedier i det tredje rigets historie. Endda mere gådefuld er Himmlers sidste bevægelser i dagene før han blev arrestet, samt motiverne, som drev ham til at tage slike risikable afgørelser. Gennem hele livet havde Himmler været en mester i manipulation og konspiration, og i sine sidste dage virkede han villig til at gå tilbage til sin gamle taktik i håb om at sikre sin personlige overlevelse. Gennem 2. verdenskrig havde Himmler samlet ikke bare politisk og militær magt, men også et netværk af økonomiske ressourcer, som i stor grad forblev skjult. Som leder af SS og kommandør for Rikspolitiet havde Himmler tilsyn med et enormt maskineri af undertrykkelse og økonomisk udnyttelse. I tillæg til ressourcerne han kontrollerede gennem sine officielle stillinger inden nazi-administrationen, havde Himmler også organiseret en række skjulte reserver, som inkluderede store mængder guld og udenlandsk valuta. I krigens sidste måneder vidste Himmler, at nederlag var uundgåelig, men han håbede, at tilgang til disse ressourcer kunne hjælpe ham med at forhandle frem en flugt, som ville redde ham selv og hans loyale tilhængere. Et af de mest mystiske aspekterne ved Himmlers sidste dage er hans forbindelse til guld. Et dokument, som blev opdaget i 2015 i det amerikanske nationalarkivet, viser, at Himmler beordrede, at guld og valuta til en værdi af 900 kilo skulle deponeres i et hvælv på et postkontor i byen Plauen, i praksis et hemmeligt hvælv. Byen Plauen, som blev kraftigt bombet, faldt for fremrykkende amerikanske styrker 16. April 1945, en hændelse Himmler må have vidst om og blivet informeret om, mens han fortsat var Reichsführer SS. Himmler må også have vidst, at Plauen var udpegt som en del af den sovjetiske okkupationszonen i efterkrigstidens Tyskland, eftersom et kort, som viste efterkrigstidens deling af Tyskland, havde blivet erobret af tyskerne under Ardennes-offensiven vinteren før, noget som forårsakede en del opstyr i den tyske overkommandoen. Amerikanerne opdagede faktisk ikke lageret før 26. April 1945, 11 dage efter okkupationen af byen, og så vidt Himmler vidste, havde det ikke blivet fundet, da han begyndte sin bevægelse mod Hartsfjellene i den andre ugen i maj 1945. Denne hemmelige bankkontoen blev åbnet efter Himmlers personlige ordre og i hans navn i april 1944. Noget, som igen viser, at Himmler forberedte sig på en slags flugt fra Tyskland. Den kan også have været en af flere lignende lagre, som blev oprettet af Himmler, som vi ret og slet ikke har nogen information om, begravet et sted i arkiver, som endnu ikke er undersøgt. Forklaringen, som blev givet af hans personlige assistent, SS-Obersturmbannführer Werner Grothmann, var, at Himmler planlagde, at hans lille gruppe underordnede, totalt 15 mænd, først skulle drage til Hartsfjellene og gemme sig der i nogle uger eller måneder, indtil det første kaoset under okkupationen havde lagt sig. Samtidig ville kanskje en af hans loyale underordnede drage videre i civile klæder til byen Plauen, oprette kontakt med lokale nazistorganisationer, specielt de tjenestemændene, som havde ansvaret for guldet, og deretter hente noget af, eller alt af det, bringe det tilbage til Hartsfjellene, og deretter passende forklædt og med rigtige falske identitetsdokumenter, bevæge sig mod Alpene og krydse over til Italia eller Schweiz. En speciel guldjægerenhed på 75 mand fra den amerikanske hæren med kodenavnet Task Force Fisher og ledet af kystvagtløjtnant Joel Fisher, en advokat fra Washington D.C. i det amerikanske finansdepartementet, havde fulgt amerikanske enheder, mens de avancerede gennem Central-Tyskland og samlede nazistisk guld og valuta undervejs. I Plauen indrømmede tjenestemænd i Reichsbank, at det var poser med guld inde i en safe i postkontorets kælder, men sagde, at de ikke havde nøglen.
Nøglen var i besiddelse af en tjenestemand, som havde blidt dræbt i et bombeangreb, og kroppen hans, sammen med nøglen, var begravet under tonnevis af ruiner. Indsatsstyrken Fisher fik bistand fra et ingeniørfirma, som brugte eksplosiver for at åbne det hemmelige velvet. Fisher og mændene hans opdagede følgende: til 1945 priser, $250.000 i amerikanske guldmønter, 1 million schweiziske franc også i guldmønter, 98.500 nederlandske floriner i guldmønter og 115.560 norske kroner i guld. Det var også en mindre mængde jugoslaviske dinarer og ungarsk valuta. Totalt vejede guldmønterne 900 kilo og var pakket i 35 sækker. Hvis vi tror Werner Grothmann, og det har vi ingen grund til ikke at gøre, giver det hans mening. Himmlers plan var tydeligvis at forlade Tyskland og krydse Alpene til Italia eller Schweiz. Det er påfaldende at mærke se i historiebøgerne, at mange nazistiske krigsforbrytere drog til Italia, hvor rømningsruter gik ned gennem Tyskland og Østerrige til havnen i Genova. Derfra, efter at have fået pas fra Røde Kors og kanske argentinske indrejsevisum, var det ganske enkelt at gå ombord på et skib og sejle til Sydamerika, mens nogle andre også drog til Midtøsten, specielt til Syria. Var dette Himmlers endelige plan? Vi får aldrig vide det, for Himmler blev selvfølgelig taget til fange af briterne og døde under svært mystiske omstændigheder, mens han var i deres varetægt. I 1945, mens Himmler forsøgte at forhandle med de allierede gennem grev Bernadotte, havde SS-lederen 2 safer opbevaret hjemme hos SS-Schützenführer Heinrich Sprenger, en højtstående stabsofficer i armégruppen Vistula, Himmlers sidste militære kommando på Østfronten. Ifølge Sprengers kone indeholdt det ene safen guld, smykker og personlige ejendeler, inkluderet et værdifuldt perlekæde og flere diamantbesatte klokker. Det andre safen indeholdt en stor mængde sedler i forskellige udenlandske valutaer. Safene blev hentet fra fru Sprenger af et medlem af Himmlers stab ukendt for hende natten til 12/13. maj 1945 og blev aldrig set igen. På den datoen var Himmler allerede på farten og havde forladt området. Havde officeren, som hentede de 2 safene, ordre om at tage dem med til Hartsfjeldene, til det angivelige gemmestedet Grothmann nævnte. Det er en mulighed. Eller kanskje officeren bare forsynte sig, velvidende om, at Himmler allerede havde forladt området. Himmler og gruppen hans så ikke ud til at rejse med kister med guldbarrer eller kontanter i køretøjene sine. Den eneste omtalen af penge kommer, da Himmlers gruppe forlod bilene sine og bestukkede en fisker med 500 riksmark for at fragte dem over en elv. Briterne rapporterede aldrig, at de fandt Himmler og hans 14 ledsagere med lommer fulde af guld, diamanter eller kontanter. Og Himmlers medhjælpere sagde aldrig i interviewer efter krigen, at briterne havde stjålet værdisager fra dem. Det virker dermed sandsynligt, at Himmler havde til hensigt at genforenes med sin bærbare rigdom senere på den planlagte rejsen. I tillæg til ressourcerne, som var gemt i de hemmelige hvælvene i Plauen, havde Himmler tilgang til en anden betydelig kilde til rigdom. Et hus i Berchtesgaden-området i Sør-Tyskland. Denne ejendommen, som han havde købt i 1940 for sin elskerinde Hedvig Pothast, var kendt som Schnökel am See. Der havde Himmler lagret nogen af sine personlige ejendeler, inkluderet uniformer, fotografier og andre genstander, som blev opdaget af amerikanske tropper, da de erobrede området tidligt i maj 1945. Det er imidlertid ukendt, om nogen betydelige skatter var gemt på ejendommen. Ideen om at gemme sig i Hartsfjeldene i nogle uger eller måneder gav fuldstændig mening, og stemmer faktisk overens med noget andet, vi ved om Himmler, placeringen af en ekstremt stor guldforekomst. Hartsfjeldene ligger i Sachsen og Thüringen, et område på 815 kvadratkilometer med ulendt, skovklædt højland, med det højeste punktet lidt over 900 meter. Denne strategien bærer alle kendetegnene til den smarte planlægning, som Himmler var berygtet for. Han vidste, at til trods for, at han blev utvist af Hitler, kunne SS-medlemmer og andre loyale tilhængere give ham tilflugt og ressourcer i Tysklands afsidesliggende fjeldregioner. Desuden tilbød Hartsfjeldene relativt enkel tilgang til ruter, som førte sørover og som til slut kunne føre ham uden for allieret kontrol. Himmlers sidste dage genspejler det intense paradokset i hans karakter.
En mand, som havde steget til magtens højeste højder som Hitlers næstkommanderende, bare for at ende op som en flygtning, som snek sig gennem landsbygder og klamrede sig til håbet om at rømme ved at bruge de samme hensynsløse og beregnende metoderne, som havde defineret hans vej til magten. Som mange nazistiske krigsforbrytere, som undslap retfærdigheden, så Himmler ud til at tro, at hans tilgang til skjulte ressourcer og hans netværk af loyale kontakter til slut ville redde ham. Hændelserne viste sig imidlertid at være stærkere end Himmlers planer. Til trods for hans grundige forberedelser og kalkulerede tilnærming blev han taget til fange af kræfter, han havde undervurderet, og livet hans endte i vanære og mystik, langt fra den æren, han engang havde forestillet sig for sig selv. Tusindårsriget havde varet i lidt over et 10 år, og Himmler, manden som havde bygget karrieren sin på brutalitet og kontrol, fandt ud, at han til slut ikke kunne kontrollere sin egen skæbne.